Det her det er boltlåsen til glasdøre, og lige nu har jeg bare sat den på sådan to helt almindelige plader. Og man kan så lige bruge det udtryk, der sidder på, det er at montere den orange ledning over til minus. Og så kan jeg lige illustrere døråbningen her. Der kan man også se her på kameraet, hvordan den er sat sammen i sådan en sandwich med pinolskruer, der går ind og trykker på glasset. Når døren lukker igen, så kan I se, at den faktisk smed bolden ud lige præcis i det øjeblik, den så glasset. Det er fordi, den er sat til ingen forsinkelse på de her jumpere. Hvis jeg går ind og tager den første jumper her lige og skyder ned, der er tre indstillinger for tiden, så får jeg 3 sekunder på i stedet for. Kan jeg lige prøve at illustrere det en gang. Sådan der. Ja, åbner døren og lukker døren. Og så kan man så tælle til 3. Så skyder bolden ud. Den her flade, man har, den kan man så selvfølgelig bagefter afdække via de dækplader, som man også kan købe til produktet, sådan så det ikke ser så råt ud. I øvrigt så kan jeg lige vise jer en gang, hvordan det ser ud. På den anden side, der er den sådan her, altså formet som en U hen over glasset. Og der har man så mulighed for både at bruge det ene hul selvfølgelig, eller det andet hul, hvis man vil det. Man kan faktisk også kombinere de her produkter, sådan så at hvis den ene del er til påmontering, og den anden er til glas, så kan man faktisk gå ind og bruge den til påmontering, eller til montering i noget, med et søsterprodukt, som henholdsvis hedder 12 og 17 på vores produktkatalog. Men ledningerne, der er her i bunden af den, det er selvfølgelig plus og minus. Når der er plus og minus på, så vil døren låse. I det øjeblik, man bryder strømmen, så vil den gå ind og låse døren op. Nu kan de prøve. Sådan der. Der er et standby-forbrug på den her, eller standby-forbrug på 130 mA, når jeg måler den her. Og så omkring ampere, når den skyder bolden ud. Man skal jo sørge for selvfølgelig at give den plads nok, bolden. Selve hullet her, der har man jo en vis tolerance på den, et par millimeter til hver sin side. Men det er vigtigt, at man går ind og giver den luft nok. Her der kan man sådan cirka regne omkring 4 mm i tolerance. Det er det, man skal regne med cirka. Så hvis man kobler dem helt sammen, så kan man godt se, så har man faktisk omkring 1 cm her imellem i glassen. Altså dørene imellem. Så derfor kan det også være meget praktisk, at man kan sætte den her på noget i stedet for, frem for at den skal ind og have fat på selve glasset.